Troede du, at du var den eneste? Troede du, at du var den eneste? Troede du virkelig, du var den eneste? Du er ikke alene. Du er ikke alene. Vi er flere, end du tror. Du er ikke den eneste. Du er ikke alene. Vi er flere, end du tror. Vi er flere, end du tror. Du er ikke alene. Vi er flere, end du tror. Du er ikke den eneste. Kvinder i alle aldre kan blive inkontinente. Der findes gode behandlingsmuligheder. Tal med din familie, dine venner og din læge.